Sådan der. Nu burde den record på selve spillet, ikke? Så vi ligesom kan se noget der. Men ikke på os eller? Jo, også der. Og det er bare lige for at teste, ikke? For at se om jeg overhovedet kan redigere det sammen. Nu er der ikke så høj FPS lige nu i hvert fald. Nu loader den. Ja, folk kan godt høre os snakke jo. Og det er det vi skal gøre ved vores Slenderman-projekt, ikke? Altså. Fuck dit Carl Gas project. Det er ikke Tenacious D det her. It isn't. Fuck you. Prøv bare lige hurtigt at gå ind i story for sjov, ikke? Altså, bare lige hurtigt. Everybody knows who I am. I'm Jimmy Hopkins. Nej, just kidding. Jimmy Hopkins? Det er hovedpersonen i det her. Så ham der. At være en fucking bully. Det er lækker. Nu gør det så ikke. Det er altid noget. Hey, hvor er fedt. Bøsse. De laver kun fucking badass spil. Og så kan du få lov til at være en bølle. Det er så fucking fedt. Nu skal jeg ikke fejle. Open air. Hvorfor kigger du på? Det er som om du kigger på min skærm, fordi du siger det som jeg gør. Ej, fuck dig, Oliver, mand. Bøsse. Hvad har du gjort? Du skal bare lade være med at distrahere mig, når jeg så spiller din homokale. Så jeg burde mere være E for det der, og ikke R. Det er E for. Altså sådan en optagelse på 3 minutter, den fylder næsten 1 gigabyte. Så meget fylder fraps. Og jeg mener, så meget fylder fraps virkelig, og det gør det. Nu ser vi også lige, om det her virkede. Jamen det er også det, jeg tænker mig, når jeg får penge, så køber jeg det der XSplit. Det er bare dyrt.